Jeg var meget glad for min behandling her på klinikken i Budapest. Jeg synes, personalet har været meget professionelt, og folk har været virkelig søde og behjælpsomme. Samtidig har det også været klarhed omkring prisen og god kommunikation hele vejen igennem, så jeg er glad for, at jeg besluttede at rejse et par gange til Budapest for at få, et par implantater, et par kroner og alle mine visdomstænder trukket ud. Det har selvfølgelig været en hård omgang, men jeg tror, det har været en god investering.